Ja, i min engelske tekst, der havde jeg lavet en kongruensfejl i sætningen: When you read the text, you can feel how the man doesn't trust the boy, and he almost behave paranoid. Som selvfølgelig er forkert, hvilket jeg lige vil forklare lige om lidt. Men først så vil jeg lige skelne mellem singularis og pluralis. Man bøjer efter personer og tal. Og der skiller man så mellem, singularis og pluralis, som er ental og flertal. Og i den første bøjningsform, der har man I, you og he, she, it. Og i pluralis, der har man we, you og they. Og det er ligesom det, man bøjer efter. Og hvis det er singularis tredje person, så skal man enten have et s eller et es på. Og der kommer ligesom de her tre regler, som jeg lige har skrevet ned hernede under, at verber, som ender på en visselyd og o, de får es på i tredje person singularis. Så det kunne være noget med altså en visselyd som s eller z og så videre. Eller som sagt o. Som for eksempel, hvis vi siger I do, hvis man så tager tredje person singularis, så kan man sige he does, og på den måde kommer der es på. Og konsonant foran et y, det bliver til, altså hvis der står en konsonant foran y, så bliver y'et til et is, eller til et i, og så kommer der et is på, ligesom jeg har skrevet her, at det bliver til i plus es i tredje person singularis. Og så alle verber, som ikke følger første regel eller anden regel, de får også s på i tredje person singularis. Og hvis vi så går op og kigger på min sætning her, der kan vi så se, at vi kan se, at der står he, som er ham drengen i teksten, som altså the boy. Og der står he, og det vil jo sige, som vi sagde før, at ting som enten var på he, she eller it, de blev båret efter kongruensreglen her. Og hvis vi så kigger på vores regler hernede, så er det hverken en visselyd, og der er ikke et y foran en konsonant, så vi må gå ud fra, at det er tredje regel. Så det vil sige, at der skulle have været et s på behaves. Sådan der. Sådan der. Simpelthen fordi, at, at det er tredje person singularis. Yes. Så vil jeg lige forklare en anden fejl, jeg havde her i min tekst omkring nogle præpositioner. Og sådan som jeg har forstået det, så var der tids- og stedspræpositioner, og jeg ved ikke helt, altså jeg har valgt at tage udgangspunkt i tidspræpositioner, hvilket jeg tror er den, der er rigtigt, men jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fald, så står der, the boy behaves differently in the end of the text. Og sådan som jeg har forstået det, så er, at jeg skulle have valgt at sige, the boy behaves differently at the end of the text, fordi at der ligesom kommer et nøjagtigt tidspunkt, som jeg så skrev her, som man kunne for eksempel sige, he woke up at 5 o'clock, og he needs to be at the house at 7 o'clock, eller noget i den stil. Hvorimod at in, som jeg har valgt at bruge, måske er lidt mere overordnet, så man kunne sige, for eksempel har jeg skrevet in the morning, eller in a few minutes. Så derfor så skal der stå at i stedet for heroppe, sådan som jeg har forstået det. Og så lige for at gå igennem de andre, så kan man sige, vi har også on, som ligesom beskriver dage og datoer, som for eksempel on Friday og on August 28, og så videre. Og så havde vi som sagt in, som beskriver det her tidsrum, og så for, som beskriver sådan tidslængde, tidsforbrug, for eksempel they closed for several weeks, og noget i den stil. Og så har vi også by, som ligesom et tidsrum og til og med et givet tidspunkt, så for eksempel by the time, bla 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 bla. Og så for eksempel i den første herop, der står der også eller faste udtryk om begrænsede tidsperioder. Så kan man for eksempel sige at the summer, eller at the winter time, eller bla bla bla, og så videre og så videre.
Og ja, det var så det.